Det var fantastisk, at en kunstner havde fået en idé, som kunne samle 500.000 mennesker. Så er det jo typisk en kickstarter til en kunstnerisk karriere. I LMI's tilfælde var det stik modsatte. Ved I, hvorfor det er der? Fordi det er 50 år siden, at krigen stoppede. Det er bunkers, som tyskerne byggede for at hindre, at Danmark blev befriet, og at bruge dem som lysholdere. Skrot det projekt. Skal det flyttes? Jamen så flyt det til år 2012. Det er ydmygende for Danmark, hvis vi ikke kan respektere kunstens frihed. Projektet er en manifestation af 50 års fred på den 4. maj 1995. Det er en laserlinje, der kommer til at gå fra bunkers til bunkers. Jeg tror ikke, hverken LMI eller nogen omkring hende på det tidspunkt havde regnet med, at skandalen ville tage det omfang, som den gjorde. Har vi ikke en brækpose med? En brækpose? Ja. Jeg tror faktisk, at det ville have været helt utroligt meget anderledes, hvis hun havde været en mand. Hvad er ideen? Det eneste, jeg kan sige til det, er, at jeg er meget ked af hele den her diskussion, og jeg håber et eller andet sted, at man oplever, at når lyset bliver tæt derude, at det er noget helt andet. Har vi simpelthen 3 mikrofoner på?